Yep. Jeg skal redegøre for lineære funktioner og den tilhørende graf. Så skal jeg yderligere komme ind på, hvordan den lineære funktions vækst foregår. Og til sidst skal jeg lave bevis for, hvordan vi bestemmer funktionen, den lineære funktion, når vi kender 2 punkter på den lineære graf. Hvor jeg starter med at tegne et koordinatsystem med en y-akse og en x-akse. Den lineære graf, funktionsforskriften for den er f af x er lige med ax plus b. Og grafen for den ser sådan her ud. Og jeg vil lige prøve at komme ind på det selve funktionsforskriften nu. A kaldes hændingsfaktoren, eller hældningskoefficienten. Det betyder, hvor meget grafen går op ad y-aksen. Den bestemmer, hvor meget grafen går henholdsvis op eller ned ad y-aksen, når vi går 1 ud af x-aksen. B er skæringspunktet, eller startpunktet, og bestemmer på det tidspunkt, hvor på grafen vi skærer y-aksen. Så hvis vi skærer y-aksen i 5, så vil b være lige med 5. Som sagt, vækst, eller jeg vil komme ind på vækst nu. Vækst, når vi går 1 ud af x-aksen, så gør vi a op eller a ned. Henholdsvis som a er positiv eller negativ. Og hvis vi går mere end 1 ud, altså delta x ud af x-aksen, så gør vi a gange delta x op af y-aksen, eller ned. Som man kan se på en lineær graf, så er det en lineær linje, som ikke buer, men følger sin egen bane gennem hele koordinatsystemet. Den ændrer ligesom ikke retning undervejs, den fortsætter i samme linje hele vejen. Det var vist det, der var om den lineære graf og funktion. Og nu vil jeg lave et bevis til, når man kender 2 punkter på grafen. Udgangspunktet, det vi skal komme frem til, det er a er lige med y2 divideret eller minus y1 divideret med x2 minus x1. Vores udgangspunkt er, at vi har vores 2 funktionsforskrifter. y1 er lige med ax1 plus b, og y2 er lige med ax2 plus b. Det vi gør nu, det er, at vi sætter de 2 ligninger lige med hinanden. Så vi siger y2 minus y1 er lige med ax2 plus b minus parentes ax1 minus b. Det første vi starter med, det er at hæve parentesen. Nu er vores ligning altså y2 minus y1 er lige med ax2 plus b minus ax1 minus b. Det første vi kan se, det er altså, at de 2 b'er her går ud med hinanden. Så nu fjerner vi. Så nu hedder ligningen altså bare y2 er lige med, eller y2 minus y1 er lige med ax1 plus minus minus ax2 minus ax1. Og det vi gør nu, det er, at vi sætter en parentes rundt om vores x-værdier på højre side af lighedstegn. Så vi siger y2 minus y1 er lige med a parentes x2 minus x1. Og det vi så gør nu, det er, at vi dividerer med x2 minus x1 på begge sider lighedstegn, så den hedder y2 minus y1 divideret med x2 minus x1 er lige med a. Og hermed er beviset
Bevist.